Det er blevet sagt, at alle Aarhus Kommunes biler kører på el i 2016. Det er blandt andet hjemmeplejens biler, der lydløst skal glide frem i trafikken. I Aarhus er der 15 ladestandere, hvor en elbil kan oplades, men disse pladser er taget af andre trafikanter. Vi har besøgt Citroën for at høre lidt om den mest populære elbil, Citroën Z0. Allerede omkring 1900-årstallet, der var der faktisk 100 producenter af elkøretøjer, så det er nok en eller anden politisk ting, der har gjort, at man ikke er kommet længere. Men de senere år er det klart, at der er kommet alternative energityper, altså solenergi, der er kommet vindenergi osv. Så i dag, så kan man faktisk sige, at hvis du har et solcelleanlæg på taget, så tanker du for free, hvis man kan sige det på den måde. Der er ingen motor under motorhjelmen i en elbil. Her der har vi simpelthen bare servicedelene til bilen. Det vil sige, at du har et driftsbatteri, som man bruger til alt lygter og aircondition osv. Så har du bremsevæskebeholder og så de dele er her, og ABS-beholderen, ikke også? Der er selvfølgelig ikke, køler i sådan en bil, fordi det er en elbil. Heromme, der har vi et almindeligt bagagerum, og her der har jeg faktisk selve ladekabel, som vi kan bruge til bilen. Og så har vi her den til et helt almindeligt stik, som du kan have derhjemme i din indkørsel. Og det kan være 10 ampere, og der kan du lade op fra 0 til fuld ladekapacitet på 9 timer. Og hvis du har 16 ampere sikring, så kan du lave det op på 6 timer. Alt er bygget ind under bilen. Den her bil er i modsætning til så mange andre bygget som udelukkende at være en elbil. Så grundkonstruktionen det er en elbil skabt omkring batterien, således at man også har den sikkerhedsmæssige side på plads. Altså hvis man nu har tanket den op, fuldt tanket op 9 timer eller de 6 timer, du snakker om, ja. Hvor langt kan en elbil så køre? Altså et gennemsnitsforbrug det vil være ca. 130 km på en fuld optankning, men det er klart, at der er så mange komfortting i den her bil, så hvis du bruger aircondition, varmetråd i bagruden, sædevarme osv., så får du selvfølgelig pillet noget af din kapacitet af. I Aarhus, der har man ca. 15 ladestationer til sådan en bil som den her. Det er jo ikke ret meget i en by som Aarhus. Nej, men du kan jo gå ind og google det, og så finder du ud af, hvor de er henne, og man kan sige, at med den radius, der er i byen, så tror jeg nok, at man skal nok finde et lille åndehul. Men vi kan jo køre ud og se, om der er et eller andet sted, hvor vi kan få en ladestander. Sådan. Så er vi i gang. Og man kan jo ikke køre noget. Og du kan ikke køre noget, og det er fordi motoren ikke kører. Så slipper jeg lige så stille. Så er vi i gang. Det vil sige, at det eneste, man egentlig kan høre, det er hjul. Det er hjulstøj og vindstøj. Ja. Hernede der kan man så se, hvad den forbruger, og der er sådan en, der står eco på, og det er det felt, du skal prøve at køre i hele tiden, hvor den er grøn. Så nu kører jeg lige stille, så kan I se, den bevæger sig opad, fordi nu starter forbruget. Og i øvrigt så bemærk det blå felt dernede, det er når du bremser. Så tager den simpelthen og samler energi op og putter over i batteriet igen. Men man kommer jo lidt til at køre for hurtigt. Det gør du. Du hører ikke noget. På den måde, så er det jo også komfortabelt, ikke? Også der er ikke så meget støj i den. Så skulle den være herhenne et sted til højre eller her? Tror du, der er ved en gammel langlæsbage, ja? Tror du det? Hvad er det, der er du de har her. Der? Der har vi. Kan du se det? Der har vi. Og prøv at se, hvor mange der er. Ja, der er faktisk mange. Ja. Hvordan virker det her? Så er det jo bare at køre den hen, og så køre det med et andet kort, vi kan se her, ikke? Og så betaler vi så simpelthen fra. Så har vi to biler, der holder ulovligt parkeret her foran en elstander. Jeg ved ikke, om de... Et spørgsmål er, om de holder ulovligt parkeret, fordi der står jo ikke, at du skal have en elbil, men det er jo sjovt at se, her har vi to biler, der optager en elstander. Ja. Og det er jo lidt interessant. Hvad er det noget, vi skal snakke med politikerne om, mener? Om 5 år, der skal de have en bøde for det der. Men det var jo lidt, forbavsende at se, at der holder altså ikke elbiler på en elbiloplader parkeringsplads. Ja, det må man sige. Skal det blive en succes, så skal det være sådan, så det er tilgængeligt for alle, og det skal være nemt at lade op, ikke også? Det skal være nemt at håndtere. Sådan. Nu kan man jo se også hos jer og hos mange andre firmaer, at mange af de små biler, dem kan man få for under 90.000 kroner i Danmark, købe sådan en lille bil. Den her, den koster over 200.000.
Hvorfor har man ikke lavet afgifter, så at man også kan købe elbil for under 90.000? Det, der er det sjove, er, at en elbil, der er overhovedet ingen afgift på. Så det er en reguleret produktionspris, der gør, at prisen den er så 215.000. Det er jo klart, at når man starter udviklingen af nogle ting, så koster det meget. Så det er et spørgsmål om at få mængden op og kapaciteten op, at man ligesom får dem mere i flow. Jamen så er det klart, så vil bilens pris også falde lige så stille og roligt. Så på den her, der er ingen afgift, der er heller ingen grøn afgift. Så i virkeligheden, så er det jo spørgsmål om, på lang sigt, så skulle de næsten ikke koste over 50.000. Det er rigtig dejligt, at der er optimister i vores samfund, men det varer nok lidt. Det tror jeg.